Næste spil, det er Sims 4. Det er på en... Hej og velkommen til den her video. I dag der laver jeg en top 10 af de spil, jeg spiller mest i øjeblikket. Og lad os bare komme i gang. Vi starter med nummer 10, som er Need for Speed. Need for Speed, det har jeg ikke spillet så meget. Jeg ved ikke hvorfor, men det er ikke et spil, der har fanget mig som sådan. Jeg ved ikke hvorfor, men det har det bare ikke. Nummer 2, det er et spil, der hedder Heavy Rain. Det handler om et spor og en kidnapper og noget, jeg ikke sige for meget. Men ellers kan I gå ind på en, der hedder Konkeen og se hans episoder af det. Jeg spiller det ikke selv så meget mere. Jeg synes, det er blevet kedeligt. Ja. Nummer 8, det er FIFA Street. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare ikke, det er ikke så godt gennemført. Altså. Det er ikke noget for mig. Jeg kan ikke sige, hvad I vil og ikke vil med det, men jeg kan ikke lide det. Så kommer vi til nummer 7. Farming Simulator 15. Det er et udmærket spil, men altså, jeg synes det blev lidt kedeligt her på det sidste. Jeg gider ikke mere. Jeg har fundet andre ting at lave. Næste spil, det er Euro Truck Simulator 2. Og det er et spil, der handler om at køre lastbil. Simpelthen kort sagt. Det kan jeg godt lide. Det spiller jeg rimelig tit med mit Logitech ret. Det duer. Altså, hvis I lige ser, jeg kigger ned der, det er fordi jeg har min mobil dernede. Nu har jeg skrevet nogle spørgsmål på, noget under stativet. Eller ikke spørgsmål, vi snakker om. Jeg har skrevet spillene sådan, så jeg ikke glemmer det. Bare lige sådan til ved det. Næste spil, det er Sims 4. Det er på en 4. plads, sjovt nok. Jeg synes ikke Sims 4, det er meget fedt, men jeg synes det er blevet lidt dårligt på den måde, man skal bevæge musen på og sådan. Jeg kan ikke lide det. Jeg kan bedre lide Sims 3, vil jeg alene om. Godt nok kan man nogle flere ting i Sims 4, men det er ikke min kop te. Næste spil, som er på 3. pladsen, det er GTA V. Og det kan jeg simpelthen, det er det bedste spil, der nogensinde er lavet, synes jeg. Eller næsten. Jeg elsker at spille det, og jeg har brugt rigtig meget tid på det. Rigtig meget tid. Og spiller det stadig i dag. Og sådan. Nummer 2, det er Minecraft. Minecraft er simpelthen gennemført. Det kan man ikke sige. Minecraft er bare et godt spil, og jeg spiller også ind på Freakyville og spiller Brazen og sådan noget. Så Minecraft er mange ting. Det er ikke bare Minecraft. Ja, jeg glemte så lige FIFA 16. Den kommer så lige ind på en delt anden plads med Minecraft. Fordi det er altså 2 virkelig gode spil, og jeg spiller dem begge to rigtig meget. I 1. plads, den kommer der simpelthen ikke nogen spil i nærheden af. Det er simpelthen Ark Survival Evolved. Og det spil, det elsker jeg så meget. Jeg har aldrig i mit liv spillet så godt et spil. Og det er bare alt. Jeg elsker det. Jeg elsker det spil. Og hvis I ikke har set det, så kan I, hvis I ikke ved hvad det er, hedder det, så kan I gå ind på Den Mandige Els kanal og se. Han laver også han laver mange videoer med Ark. Og I kan også gå ind på Konkeens kanal, så kan I både se Heavy Rain og det andet. Ja. Her til sidst, så har jeg lige tænkt mig at lave et lille shoutout til en gut, jeg kender. Han er ikke så gammel, men han hedder Arthur, og han laver gameplays på Minecraft for det meste. Det er meget gennemført af hans gameplays, eller det er ikke gennemført. Han er lige startet, og jeg synes, I skal gå ind og tjekke ham. Hans kanal, den er ikke så stor endnu, men den er større end min til gengæld. Ja, det var sådan set, hvad jeg havde for jer i dag. I skal passe godt på jer selv, og husk at ræge håret, inden I går i byen.